Isabella R. Børgesen og start nummer 8 Amalie Rosenkrantz. Det var ligesom mig på træer. Så vil vi gerne have start nummer 7, Isabella R. Børgesen og Daisy på banen. Værsgo. Det gik fint i alle seerne, men jeg sendte fik jeg lige Det var nummer i siden 54, og der er 8 og 8 fejl, og den er hermed på en foreløbig førsteplads. Nummer 1 og vinder af klassen, Emma Krohn på Willow Lord, og det var i tiden 51,88. Tillykke. Nummer 2, Cecilie Natalie Jacques Lord på IT Starmover i tiden 54,62. Ja, men giver den det lærer vi sådan.